Så er vi tilbage efter en dejlig tur i skoven. Alt forarbejdet er ved at være gjort, og vi fintuner bare i de sidste par uger herop til Modstock. Lad os prøve at gå igennem programmet en gang. Vi starter jo som sagt fredag den 4. juli, og dem der har en 3-dages billet, de kan komme kl. 16 og frem til kl. 21, tjekke ind og sætte deres telte op og komme over i deres shelter eller ind i sovesalen eller hvad man nu har booket. Så det foregår alt sammen mellem 16 og 21 om fredagen. Og man kan også få noget at spise fra vores food truck. Og så bliver der en officiel åbning kl. 21, hvor vi lige byder velkommen. Og jeg holder også et lille foredrag og fortæller lidt om mit offroad-liv, hvad jeg har været igennem af forskellige konkurrencer og afvikling af events rundt omkring i verden. Og så bliver der noget hygge, noget øl og noget musik over i Rainbow Baren. Og det er derfor kl. 21 allerede, så lige i forlængelse af foredraget der. Og så bliver der noget lejrbål og noget røverhistorier. Vi tænder op i bålet og sidder og hygger lidt og gør klar til om lørdagen, hvor det virkelig går løs. Så lørdag den 5. der er det sådan, at dem med dagsbillet kan jo også komme. Og de kan deltage i det, der er markeret her med gult. Og dem med en 3-dages billet, de kan deltage i hele programmet. Det er op til dem, hvornår, hvad de har lyst til osv. Morgenmad, det er kun for gæster med 3-dages billet, og det er jo inklusiv i billetten. Og så kan man gå over i vores snackbar, der kan købes øl og vand og snacks af forskellige ting og sager. Og så går det ellers i gang det hele. Der er en workshop omkring noget dækskifter. Hvordan skifter man dæk? Hvordan får man lappet sin slange, hvis man punkterer? Og hvad gør man, hvis man står derude og ikke rigtig kan komme videre? Så kommer der det første kørekursus, og det er Basic Offroad Intro. Og det tilmelder sig bare over i Hinduistan-teltet. Og det er groskursus.dk, der afvikler alle vores kørekurser. Så I er i gode hænder der. Så dem med dagsbillet, de har adgang fra klokken 10. Og om lørdagen har de adgang helt frem til klokken 24, fordi der er jo fest om aftenen. Det kommer vi til længere nede. Så kan man køre på sin egen motorcykel. Det er igen dem med 3-dages billet, der kan det. Og første omgang, det er fra 10 til 12, og det er rundt på de forskellige baner, man har. Når man kommer og tjekker ind, så får man udleveret et kort. Og der kan man ligesom se, hvor er tingene henne, og så kører man ellers bare rundt til de baner, man nu har lyst til at prøve, og så ellers kaster sig ud over det. Der er også noget testkørsel fra en masse forskellige leverandører, og det kan man gå op og kigge heroppe under udstiller og se, hvem der kommer. Der er en hel masse forskellige mærker. Nogle af dem er gjort klar til offroads, og nogle af dem kan man kun teste ud på landevejen. Men det aftaler man bare nærmere med de forskellige udstillere og de forskellige cykler, man har lyst til at prøve. Det her workshop med dækskifte, det kører nogle gange i løbet af dagen. Og der skal man altså tilmelde sig, det skal man til flere tingene. Og det kan man gøre over ved vores infotelt, som er over ved indgangen. Og der er selvfølgelig også mulighed for at købe noget at spise i løbet af dagen. Så der var en lille pause fra det kørsel på banerne, og det starter så op igen efter frokost. Og så kan man køre lidt rundt ind til aften. Der kommer et nyt kørekursus med nogle bremseteknikker. Så kommer der et spændende foredrag her med Motodreamer. En historie fra alle de lande, han har været rundt i. 100 plus, 130 lande, tror jeg måske endda er. De rejser, han laver, og ture, han tilbyder rundt i hele verden. Mega spændende. Så kom og bak op og deltag i det. Nogle flere workshops. Der kommer også et her omkring GPS og navigation. Hvordan finder man vej derude? Hvordan kan man uploade nogle spor i en GPS? Og hvad er et GPX og fil? Og hvilke de forskellige apps, man kan få nu om dagen. Så der bliver en workshop omkring det. Så er der selvfølgelig ikke nogen festival uden en tatovør. Så der kommer en tatovør stille op. Hvis man har lyst til at få sin egen lille festivalstatovering, så er der mulighed for det. Mega spændende indslag her kl. 16. Der er Trial Ole, han er der jo hele weekenden. Men fra 16 til 18 om lørdagen, der kan man prøve at køre på trialcykler. Trial er jo nok noget af det mest vigtigste motorcykler at lære at køre på, for der er så meget teknik i det, man kan overføre til både adventurecykler og endurocykler. Og det giver han noget undervisning i. Og så ellers åbner baren derovre, Indian Baren.
kl. 16, og der er så fest hele aften der. Der er lige en enkelt workshop mere, den foregår også over ved Indian Barn, og det er også over ved Indian Barn, vi spiser om lørdagen. En super fed workshop. Der kommer en, der hedder Lars, og viser, hvordan man laver mad. Camp cooking på Trangia og med en jetboiler, så hvordan overlever man, hvis man er på en flerdags tur, og man ikke lige kommer forbi en pølsevogn. Det kørte lige en lille workshop omkring her. Og så er vi frem til søndag. Det er sådan noget af tingene er lidt copy-paste med lørdagen, altså morgenmad igen fra 7 til 9. Og man kan gå i snackbaren og få noget forfriskninger og nogle snacks. Der er forskellige kørekurser. Et kursus, der er om søndagen, men ikke om lørdagen, det er på ekstrembanen. Og det er mig, der afvikler det. Og det er fra 9 til 11. Så hvis man lærer at køre over træstammer og bildæk og op og ned af stejle skrænter, jamen så kan man deltage i det kursus der. Og pladsen er igen åben for dagsbilletter. Der er igen noget kørsel på sine egne motorcykler rundt på nogle baner. Og testkørsel af de forskellige motorcykler fra de forskellige leverandører. Der er selvfølgelig også boder og andre ting, som man kan se, udstyr og tasker og alle mulige ting at sige. Det kan man igen heroppe under udstillingen gå ind og kigge, hvem er det, der kommer og viser ting. Så holder Brian Jensen et foredrag omkring nogle Afrika-ture, han laver, og han har kørt en del rundt nede i Afrika, har et sted dernede, hvor han tilbyder offroad-tur udefra, og det fortæller han noget om. Der om søndag kl. 11. Der er nogle flere kurser, nogle flere workshops, noget mere kørsel. Og så kommer Eventparken og holder et foredrag om, hvad man kan ude i Eventparken. Et rigtig fint sted for at tage afsted med på en firmatur, eller en boldaften, eller nogle venner, eller hvad man nu har lyst til. Og det vil de se, når I kommer. Der er virkelig rigtig mange ting at foretage sig derude. Jeg kan lige prøve at vise jer en gang, bare lige kort her. Så hele området her, det er faktisk Eventpark Danmark, alt det I ser her. Og vi skal være sådan i det område herover. Så man kommer her til indgangen og går ind her. Herover. Det er campområdet, shelterplads, telte og en sø her med en lille ø, hvor man også kan sætte nogle telt op, hænge sin hængekøj op. Ekstrembanen, den er herinde. Og der er noget parkeringspladser ud langs her, og der er noget parkeringsplads herover. Herinde er, hvor alle udstillerne de står med deres stande. Kørekurser, det foregår rundt på den bane, der ligger her. Vi har også et adventure og enduro-spor, der starter ud herover, og det kører hele vejen rundt. Det er mega langt, altså flere kilometer. Kommer rundt i terrænet hele vejen herop faktisk, og kommer rundt her og slutter her en gang, og så kan man ellers lige stille og roligt rulle ned, og så starte forfra. Herinde er der et andet spor, som vi bruger til at teste Stark. Motorcyklerne, elmotorcyklerne, det er herinde. Ja, bare et mega fedt område altså. Indian Barn er herovre, hvor der er bålhygge og fest. Toiletter og bad og sådan ting, der er der også rundt omkring. Giraffe-barn, hvor der bliver holdt foredrag, det ligger herinde. Rainbow-barn ligger her. Men som sagt, når man kommer og tjekker ind, så får man udleveret et kort, så man kan finde rundt. Og ellers, ja, så glæder vi os bare helt vildt meget til at se jer. Det bliver en mega fed weekend. Vi er stoked. Og her er lige sådan kort hvem der lige kommer og viser ting og sager frem. Så